Hej sammen. I dag skal jeg lave noget meget med venner. Boldmongolerne. Lad os bare komme i gang med det. Og vi starter herfra. Og vi skal ramme den der lille kasse dernede. Og der står en Jørgen deltager. Han var med i en video for cirka et år siden. Ham der står lige der. Det var ham der også, hvis I kan huske ham. Hvis ikke kan, så gå tilbage i mine tidligere videoer og finde ud af, hvem det var. Nå, lad os komme i gang. Den der starter. Nå, han ramte ikke. Så er det Jonas. Han ramte heller ikke. Niklas igen. Han rammer ikke igen. Og han er i gang med at gå så klar. Og han kaster bolden efter mig. Og for fanden, Jonas! Det var i hvert fald ikke det, han skulle ramme. Så. Det var Jonas, der skød der, hvis I ikke kunne se det. Det kunne I selvfølgelig ikke, på den måde, der holder kameraet. Husk at invitere Morgan, er der et længt sted ved skrivelsen. Nå, det er det. Tak for den her gang. Ja, vi ses næste gang i den næste video. Moin.